Dann waren das Skeptis. Und wenn ihr voll auf die Stahl waren, das war... Ja, far han nåede ikke lige toget i dag, så det er derfor, han ikke er her endnu. Ja. Hvordan gik det i skolen? Det gik rigtig godt. Vi havde historie, vi havde fat, og så fik vi ikke nogen lektier for. Nej, det var dejligt. Jeg går lige ind i seng, og har det ret dårligt. Goddag! Hvad kan jeg hjælpe jer med? Ja, vi skal til Tacos Per. Ja, hvad er dit navn? Christian Øbro Hansen. To sekunder. Ja, det er bare tredje dør på højre hånd. Okay. Ja, goddag. Jeg hedder Birgitte, og ja, som I kan se, Per han er desværre blevet syg, så jeg er hans afløser for i dag. Jamen okay, det her er Christian, og han har været syg noget tid. Han har hostet, han har feber, og I gider ikke at blive væk, så vi vil sådan set bare komme herned for at se, om der var noget galt med ham. Jamen, det var også en god idé. Jamen, jeg kan da lige prøve at se, hvad du er. Hvis du rejser der. Okay. Træk vejret dybt. Ja, jeg kan bare se, der er et eller andet, men jeg tror lige, vi skal have taget nogle røntgenbilleder. Okay. Det er den her vej. Hvad har I så fundet ud af? Ja, det er rigtig svært at sige det her. Og jeg tror ikke, der er nogen mødre, der bliver glad for at høre det. Men... Christian har desværre fået lungekræft, og han dør inden for de næste 6 måneder. Det er en meget, meget sjælden sygdom for børn på hans alder, og det havde vi slet ikke set komme overhovedet. Det er lang tid siden, vi sidst har haft en. Det døde på den måde. Er I sikre? Ja, vi er sikre, og vi forsker stadig videre på, hvor det kommer fra. Og vi vil gøre alt for, at det ikke sker igen for en anden dreng eller pige. Hvis I vil, kan vi godt få jer den frihed fra arbejde og skole, så I kan få lov til lige at få været sammen de næste 6 måneder. 6 måneder? Ja, jeg gider at sige, at der er ikke rigtig mere her. Tak. Og I kan altså komme op til mødestanden.
Der er noget meget vigtigt, jeg godt vil fortælle dig. Mm. Der er faktisk to meget vigtige ting. Og det er rigtig svært for mig at sige det. Nogle af de forfærdelige ting. Og det ene er, at din bror har lungekræft. Lungekræft? Hvad? Men I var jo til lægen, og så sagde han, at der ikke var noget. Det var derfor, de ringede en gang til, de havde fundet ud af det, og han har desværre kun 6 måneder tilbage i livet. Nej, ikke først. Ja. Og det andet, det er, at din far har forladt os. Far? Hvorfor det? Han sagde, at han ikke rigtig kunne klare presset. Du mener, at Christian har fået lungekræft? Jeg var helt ud af den, men jeg besluttede mig for at holde hovedet koldt og blive gode venner med ham igen, inden han døde. Vil du spille lidt nu? Ja. Okay. Det får mig godt. Fint nok. Hvem er vatten? Rød. Nu dør jeg for snart siden. Okay, du må godt starte. Vil du ikke starte? Nej, du må godt. Okay. Fire. Du har 3 forsøg. 5. Hvorfor er det 6? Du har også glemt at sætte de grønne på.